I dag der skal vi kigge på syv frygtelige havdyr fra fortiden af mest Utrolig. Ingen andre selvfølgelig. Og øh, vi har altså. Jeg ja, har en gæst med i dag. Men så vi får ikke sagt så meget, så vil du bare gerne se, øh, sidde og se den her video sammen med mig. Og... Øh Ja, og så kommer vi nok også til at se hendes ansigtsudtryk, når vi reagerer på nogle af de her ting. Men øh, det, jeg synes, der er fascinerende, det er, udover at vi ikke ved ret meget om havet, man siger faktisk ofte, at vi ved mere om rummet, end vi ved om havet, så er det ret fascinerende. De få ting, vi så ved om, hvor frygtelige havdyr, der virkelig har levet på den her planet igennem tiden. Så husk nu at trykke på subscribe, husk at se videoen hele vejen til ende, og så prøv lige at trykke på den der knap der med hvad det der el uh, på eller sådan der. Ja, like, lige præcis. Så uh, lad os bare springe ud af det. Syv frygtelige havdyr fra fortiden. Du video tager vi et kig på dræbervaler med knivspidse og den største vandøgle nogensinde. Okay, det er stor ud. til syv frygtelige havdyr fra fortiden. Let's go. Nummer syv. Tylosaurus. Tylos. Det første dyr på vores liste er dette enorme bedst. Tylosaurusen er en vandøgle, som levede for omkring 70 millioner år siden. Oh my god. Det første du tænker, når du ser Tylosaurusen, er nok, at den ligner Mosasauren fra Jurassic World. Det gjorde den faktisk. Ja. Men Mosasauren, den er bare, den må være større. Altså, har, har, jeg ved ikke, sorry, har du set Jurassic World? Hvor øh, den der, den er med i? Nej, men jeg har set nogle clips, hvor den der... Med. Okay, den er gigantisk. Altså, gigantisk. Den der, den kunne umuligt have været så stor. Altså, der skal jeg lige se. Helt ret da det faktisk er en mosasaur. Nej! Den kunne blive op til 15 meter lang, og den svømmede rundt i havene ved USA og Canada. Holy far! Synes, Holy far! For man skal no, bare tage no, et kig på dens mund, for at løbe skrigende væk. Det var i hvert fald, hvad dens bytte gjorde, når de så den. Altså, sit bytte, så der kommer en Tyrannosaurus. Åh, jeg er kongen! Det er det, Rex betyder i Tyrannosaurus Rex. Åh, jeg er kongen! Og så ser den den der, og så løber den skrigende væk. Ja med sin korte arm. Ej, nok ikke den. Og skildpadden tror jeg heller ikke løber skrigende væk, for den går godt nok... Øh, ja, den svømmer skrigende væk. Den er slå. Den spiste alt fra skildpadder, fugle, fisk og endda dinosaurer, der vandrede lidt for langt ud i vandet. Ja, se. Nogle skader på skelettet viser, at Tylosaurusen sandsynligvis brugte sin snude til bare at ramme ind i sit bytte med høje hastigheder. Okay, det er jo lidt øh, lige så fascinerende, som det er med for eksempel delfinen. Delfinen er jo et fantastisk sødt dyr, men det er faktisk hammerfarligt, fordi de kan nemlig slå hejer i hjælp bare ved at komme med fuld drøn, og så bare hammer deres snude ind i. Kan du ikke forestille dig, at vi gjorde det, hver gang vi skulle angribe nogen? <går> Jamen, du har sådan en blød snude, det har jeg ikke. Dette dræbte ikke offret, men lammede den i nok tid til, at Tilosaurusen kunne få sig et godt måltid. Ja, det kan jeg ikke med min Helikoprion. Kender du det, når man ser et billede, som man er sikker på, er photoshoppet? Et godt eksempel er denne uhyggelige hej fra fortiden ved navn Helicoprion. Tro det eller ej, men denne hej eksisterede rent faktisk. What? Som du kan se, har den lidt af en besønderlig mund. Ja. Ah. Den er så mærkelig, at selv eksperter og forskere har svært ved at se, hvordan denne hej havde brug for 180 tænder, som sad underligt i dens mund. Den mest populære teori er dog, at tænderne bare blev brugt til at spise. Man skal dog ikke kun fokusere på dens mund, da denne hej let kunne blive over 7 meter lang og veje 1 ton. Det lyder lidt mærkeligt, og det jeg synes, der er allermest fascinerende, det er, at vi sidder og snakker om, hvordan i delen kunne den bruge det der, alt imens vi bruger motorsave, som jo har noget aktivt samme form. Altså, det her, det har jo bare været dyr, hvor naturen, evolutionen har skabt den til sig sådan noget. Vi har opfundet maskiner, fordi vi er pisse og ikke kan finde ud af at gøre andre ting, og vi nægter at vente på evolutionen, at den selv skaber redskaber til vores hænder. Så har vi selv skabt nogle redskaber, og vi har altså skabt en motorsav, som har de der tænder hele vejen rundt om. Her er der dyr, der har skabt det selv er lidt mærkeligt, at den hedder... Eller var det bare mig, der hørte det her, men den sagde, han sagde et navn på den. Var et eller andet ja, noget eller? med helikopter. Men det må jo fordi, den ja, jeg ved det ikke. Gør den større end hvidhegn, så er det stadigvæk en fisk, som de fleste vil prøve at undgå. Ja. Lige siden den er blevet opdaget i slutningen af 1800-tallet, så har den været en af de mystiske dyr, der nogensinde er blevet fundet. Okay, jeg vil heller ikke du som en arkeolog, fordi hvis jeg fandt den der, så ville jeg tro, det er rygsøjlen fra en snegl. Og jeg er alene der, Mr. med Eben. En snegl har ikke en rygsøjle. Den så har den været en af de mystiske dyr, der nogensinde er blevet fundet. Nummer 5. Elasmosaurus. El Disse ser ud som om, at en langhals og en skælpade havde haft et barn sammen. For 80 millioner år siden svømmede de rundt med deres 7 meter lange halse i Nordamerikas have. Halsen var... Altså, altså en langhals og en skælpade, der fik et barn sammen. Altså nu, nu ser vi barnet. Jeg gad godt at se dem. barnet. Og så langt, at forskere troede, at de har fundet en hale, men det viste sig, at det bare var halsen på dette monster. Udover lang halse, så havde de altså også lange spidse tænder, som hjalp dem med at spide deres bytte, der bestod af små fisk og skalddyr. Og de har altså fået skildpaddens hastighed, da de var rigtig langsomme svømmere. Derfor jakter den mest fiskestimer, hvor den langsomt bevæger sit hoved over for at snappe nogle af de små dyr. Jeg jagter kun Dele døde dyr. omkring 14 meter, hvilket også gjorde dem længere end t-rexen. Hold På grund der. af deres udseende tror mange folk, at Loch Ness er en elasmosaurus. Det er den vi nævnt. Det er den vi nævnt. Det er den. vi nævnt. Det var Loch Ness. Det er det, Loch Ness. Det er det, Loch Ness er. Det er Loch Ness. Men på den anden side 14 meter, og man har jo dykket over alt nede på havbunden af Loch Ness. Altså, øh, øh, søen hedder Ness, og Loch er skotsk og betyder sø. Så, øh, og alligevel så har de ikke fundet Loch ness uhyder som altså skulle være, hvis det skulle være den der, så skulle den altså være 14 meter. 14 meter, altså, det, det skulle altså være til at finde. Hvordan et havdyr er endt i en sø, ved jeg ikke, men stadigvæk en sjov teori. Nu skal du ud Nummer 4. Lead De sidste dyr på vores liste var alle sammen øjler og en meget mystisk hej, men nu er det altså tid til en fisk. Og ja, en haj er en fisk, men jeg mener en fiskfisk. -fisk. Det behøver jeg fisk, altså ikke fisk. at sige to gange, for i det 19. århundrede blev den gigantiske litsektis fundet, som er en af de største fisk nogensinde. Den kunne blive op til 16 meter lang og veje omkring 45 ton. På Prøv lige at forestille dig at få sådan en på fiskestangen, ikke? Jamen, det, det ser lidt nøgnet for det ligner sådan lidt, at den ikke engang kan lukke munden i. Ja, altså jeg skulle ikke i nærheden af den i hvert fald. Du er ret i, det ligner, at den ikke kan lukke munden. Men, men åh, oh, prøv at forestille dig alt det sushi, der kunne komme ud af den der. Har vi sushi ned i køleskabet? Nej. På trods af sin størrelse kunne kæmpefisken svømme ret hurtigt og opnå en hastighed på 17 km i timen. Dette er vildt, eftersom de hurtigste fisk kunne svømme op til 30 km i timen fiskene okay. fik også tilføjet navnet Problematicus, fordi det var så svært at samle og genskabe det første fossil. <laughs> det var meget problematisk. Haha. <laughs> vil -ha. også vil være rigtig problematisk Vi den at godt. at møde denne fisk, når man svømmer i vandet. Nummer 3. Leviathan Melvelei. Jeg er sikker på, at mange kender historien om Moby Dick, yeah. den enorme albino kaskalotval, der smadrede både og åd mennesker. Men det var jo en man kaskalot. sagde, at denne val virkelig har eksisteret, og at den blev kaldt Leviathan Malvelei. Den enorme val blev op til 16 meter lang, og det mest skræmmende ved den var dens kæber. Bare tag et kig på dette billede. Oh du my god. Med så skarpe og store tænder. Nej. Det har jeg heller ikke. Og derfor er den altså nummer 3 på denne liste. Ja, det forstår jeg Valerne godt. Valerne svømmer rundt ved Peru for omkring 12 millioner år siden. De var så store, at de levede af andre valer. What? Leviathan greb sit bytte med et kraftigt bid, påførte dybe sår og rev kød af, som spækhugger gør, men med et kranium, der var tre gange større. Derfor var denne valg på toppen af fødekæden og blev der i meget, meget lang tid. Det er jo sådan, det er, at generelt med alle de dyr, vi. Øh, som har levet længst tid, det er jo fordi evolutionen har skabt dem til, at de kan overleve næsten alt, og der er jo også mange havdyr, som har levet så ekstremt lang tid, fordi at uanset hvad vi er blevet over, er udsat for på overfladen, altså istid osv., så har de kunne fortsætte dernede, fordi de er så robuste, fordi de er så stærke, fordi de har kunne spise så mange forskellige ting. Der er kun en, og den ved jeg ikke, om den kommer på den her liste her. En hej, kan man vel godt kalde den, som man snakker om, der har eksisteret for altid, og som nogen tror også eksisterer i dag. Den hedder Megalodon, og øh, den har altså, den skulle have det største bid, der overhovedet eksisterer, men også er den til, at man ikke mener, at den eksisterer ikke har bevist, at den eksisterer, men ikke mener, at den eksisterer, det er, at den levede altså af nogle kæmpe blæksprutter, som man i dag er ret sikker på ikke eksisterer, fordi det er lang tid siden, man har set nogen blive skyldt op nogen som helst steder. Men finder man kæmpe blæksprutter, så finder man også Megalodon. Og det er ret sygt, hvor lang tid de her sindssyge, frygtelige havdyr fra fortiden, de i virkeligheden kan leve, hvis bare maden er der. Nummer to. Nummer to. Shastasaurus. Jeg behøver kun at vise dig et billede for at give dig en idé om, hvorfor dette dyr er på anden pladsen. Så vis det. Jep. Hårdt! Skabning rundt i havene for omkring 210 millioner år siden. 21, Med en længde på 21 meter. meter. og vægt på 65 ton. Så er Shastasaurusen det største krybdyr, der nogensinde har levet i havet. Krybdyr? Som mange andre vandøgler, så svømmede den rundt omkring USA og Kanada, men også Kina. Dens kæber var helt glatte og tandløse, men det gjorde den altså ikke mindre farlig. Da den ikke havde nogen tænder, så brugte den sit enorme gab til at suge byttet ind som en støvsuger. Wow. Den havde ikke haft noget problem med at suge et menneske ind og sluge den i en mundfuld. Det var så skræmmende var denne øgle, og man behøver kun at vise dens kranium for at vide, at Shastasaurusen var en af de frygteligste havdyr nogensinde. Der er dog en skabning, som var mere frygtelig end noget andet på denne liste. Og det er så nummer 1, eller hvad? Er det den mest frygtelige fra fortiden, som vi skal ind til nu? Lad os se, hvad for dyr, der gemmer sig på førstepladsen. Nummer et. Kom så. Megalodon. Ja, dom oh, megalodon. Der var den. Monkey Amidab. Monkey Amidab. Husk at trykke på subscribe, husk at trykke på like. Du skal lige høre om det, fordi det er så sygt. Og, og, og videoen, han viste lige før, øh, og der skulle takt op til det her, den viste jo rent faktisk, at man så noget, der svømmede ned fra og kiggede op mod en masse mennesker. Og det er så fordi, man stadigvæk har en teori om, at Megaldon eksisterer. Men lad os høre, om Mr. Utrolig, han er lige så klog som Mr. Lemip. Det, er han nok. Det kommer nok ikke som nogen overraskelse, at førstepladsen går til den frygteligste hej nogensinde. Nee. Men længde på 18 meter blev denne hej tit større end skolebusser. Står Det gør den ikke kun til den største hej nogensinde, men også en af de største fisk, der har svømmet på denne jord. Huh. Som du kan se her, at dette er dette et menneske i forhold til gabet på dette monster, ja. der var fyldt med 182 knivspidsetænder. Denne var sådan set bare <Sage>. rovdyr, da den havde en hastighed på 5 meter i sekundet, hvilket fik andre hajer til at ligne skilpadder. <laughs> Det farligste våben, som megalodonen besad, var dog dens bid. Den havde nemlig en bidkraft på 150.000 newtons, hvilket er højere end noget andet dyr, der nogensinde har levet. Den var så skrækkelig, at den dominerede i 20 millioner år. Den størrelse betød også, at den var nødt til at spise rigtig store ting, som for eksempel valer og delfiner. Så hvordan kunne disse hajkonger pludselig uddø? Det menes, at den faldende temperatur var skyld i megalodonens død, eftersom hajer har brug for at svømme rundt i varmt vand. Okay, der var altså to teorier. Den ene, det er rigtigt, den handlede noget om temperaturen i havvandene. Men temperaturen, det er ikke langt for dyr. Der rejser så hurtigt, som den gør. Og derfor har man, man har faktisk af den teori, fordi der er koldt ret mange steder i havet. Øh, og, og, det er jo bare et spørgsmål om at rejse der til. Så er spørgsmålet, er føden der så også? Men, øh, men det er også bevis før, at de faktisk kunne rejse ret langt for at få føde, for så at komme tilbage bagefter. Temperaturen havde ikke noget med det at gøre. Det er en teori, der blev aflevet. Nu ved jeg ikke, hvor gammel den her video den er. Men det er en teori, der blev aflevet. Det er på grunden af føden, øh, der hvor den skulle være, som jo så også har en lille smule med temperaturen at gøre. Men mest utroligt, vanvittig det video, vi det fedt at vi rent faktisk var enige, og vi det fedt hvis du er en af dem der gider at se en af de videoer der kommer lige her.